Prøv at lave et humorshow. Jo. Ja. Jeg er da lige i humør til et glas varm rødvin med mysli. Det forstår de jo. Ja, det er nogle gamle mobshow. Det var det noget pjat, hva'? Nå. Hvad? Holder du så med et beef eller... Var det det? Var det det, det var? Eller er det mere til golfbold? Gør I ikke mere træt af lort? Jeg har mere, altså. Ja, men jeg holder nu kæft. Ej, det er sådan hyggeligt. Her er det. Så det her. Er den hyggelig? Jeg tænker mig at male en slidhen, og så male en sort. Hov, der kom lidt stearin på tæppet. Så fik vi drømmeterrinen ud. Drømmeterrinen. Skal man ikke det? Er det sødt? Næsten så den er sådan der jo. Nå ja, det er lige lov, at man skal have. Og så ser Fred rigtig skilt ud. Det lugter ud. Hvordan kan vi ikke komme ud? Så jeg har fået været inde buket. Hvorfor det? Frederik, hvad er det der har på tæppet til? Hvad er det? Helt ærligt, det tror jeg sgu ikke på.